Nå, vi prøver lige at filme bagfra. Karoline, til lige hejse kameraet. Karoline Bjørn fra Guldhold, august måned, hendes tredje lektion. Vi skal ud og kusse lidt, Karoline. Let's go, habibi. Jeg skal lige køre ham derned. Nu skal du sæbe vise folk, at du kan finde at køre bil. Ja, så gør vi det sgu. Husk at blinke ud også, så der er gang. Fuck! Påstart. Nå, fra ind ad vejen skal vi til venstre. Ja. Her skal du bare sørge for, at du har lige meget afstand til begge sider, for der er ikke plads til nogen modkørende alligevel, jo. Nej. Godt, så har vi krydset herop. Ja. Bum, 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 klik. Blinker i godt venstre. Ja. Sådan der. Nej, skal du ligge der og derovre. Okay. Så vil du gerne med til venstre, jo, i går. Jeg ser ud til en film. Jeg håber, den filmer rigtig vinkel. Mm. Vi kører det frem. Ja. Yes, let's go. Det er dejligt at høre, at du giver speeder, inden du løfter koblingen. Og vi skal fortsætte lidt forskellige sving. Ja. Vi skal... Hvad skal vi her? Må jeg godt køre ud på det der? Du skal faktisk køre ud, og så ligger der mere til højre, Karoline. Ja. Hvor skal vi hen? Sådan der. Så til køreprøven blev der ikke sagt noget, når du kun har én mulighed? Nej, og jeg spurgte den der. Ja. Det er dumt. Din gear, kom, let's go. Ja, okay, jeg er lige lidt far på, jeg bare vandt lidt. Hvad når du får pæl, det? Der? Ja, hvis du bare, du skal, du, det er vigtigt, uden til en pæl eller lege, så skal du køre lidt lige frem, og så skal du svinge, for du skal lige over cykelstenen. Okay. Ikke også der? Ja. Ja, let's go, kom. Er du lidt meget far på der, at du egentlig du får ikke din anden ting med, inden du svinger? Ja. Er vi enige? Vi kører videre, kom bare. Det kommende lyskryds skal vi til venstre. Okay. Ja. Du blinker ikke, når du skifter vognbanen, skal jeg ikke det? Nej. Yes. Ja, det er rigtigt. Hvornår skal du? Nu. Ja, når du skal svinge, men hvor skal du skifte blinke, når du skifter vognbanen? Kun hvis du skal vejlede, men hvilken type veje skal du altid blinke ved, når du skifter vognbane? Når du kører stærkt? Hvor er det henne? Når du kører stærkt? Nå, motorvejen. Motorvejen, lige præcis. Selvfølgelig. Vi skal have noget mere med sving og lyskryds og alle de her placeringer i lyskryds. Ja. Nu er der to svingbaner til venstre, du placerer den til højre. Hvorfor ikke til venstre? Man skal altid placere sig i den til højre. Ja, hvornår må du bruge den til venstre? Hvis der kun er én. Nej, hvis der er en hvad? Nå, hvis der holder en lastbil. Hvis der holder en lastbil, rigtigt. Andet fisk, ja. Og den anden gode grund til, at du også må gøre det, det er, hvis du bliver bedt om at svinge til venstre nu, også til venstre ved tanken, for eksempel. Ja. Så må du også, når du venstre, venstre. Ja. Så tager du også vendingen til venstre. Yes. Jamen, det er bare hafle, jo. Og så er det vigtigt, Karoline. Prøv at se linjerne. Prøv at komme, vi kører. Du må ikke begynde at skære over linjen. Nej. Du skal faktisk dybt ind i krydset. Det virker sådan lidt unaturligt. Hvad skal det? Men du skal helt herhen. Anden håndtering. Smæk den over i højre vognbane. Hov, der er sgu lige en der. Kom, skøn den håndtering. Og det skifter. Hold kæft, det er godt, det der. Ja. Og god håndtering igen. Wow. Nej, nej. Det er, hvis den blinker. Okay. Så er der brandvæsen på vej ud. Ja. Hvad skal vi her? Jamen, skal lige ud, når jeg ikke se noget. Jamen, det er fantastisk. Hold kæft, du er god. Hvis du kommer til at placere dig i den, hvor der står busbanen, ja, så må du gerne trække ud endnu, så længe den ikke er fuldt optrukken. Ja, er den ikke. Nej, den er ikke. Det er ikke endnu. Din gear. Din gear. Mhm. Nu gider du briller. Men jeg skal jo over nu. Bare ved fart. Sådan der. Hvis du slipper speederen for tidligt i går. Ja. Prøv at se, nu gør du. Prøv at se, hvad der sker der her. Der er en sammenfældning. Vup til. Sådan. Så det er bedre at bare blive i venstre vognbane og køre banen helt ud. Hvis man ikke ja. Lygte, hvad fanden det var. Så kør banen helt ud, Karoline. Ja. Og så smæk den i højre vognbane. Nu skal vi til højre. Du er tvunget. Så jeg behøver ikke blinke. Nope.
Nå, jeg er frøvel. Jo, selvfølgelig gør du det. Skal jeg altid blinke, når vi skal svinge? Ja, selvfølgelig skal jeg altid. Voilà. Det er lige blevet sommer igen. Ja, det er alt for luksus. Nej. Det gør ikke noget ild for folk. Ja. Ja. It's so nice. Nice. Den er meget frisk, den vej, jeg kører for stærk på. Ja. Den er lang, den er liv. Det er 50. Yes. Og når det er 50 km i timen, længere strækninger, Karoline, nemlig miljørigtig kørsel, ja. Op i et højere gear, så du kører med lavere ombrændinger. Ja. Du kører længere på liter, og du får renere mindre og alt det her. Ja. Okay, op ved lyskrydset. Ja. Skal vi til venstre? Okay. Alright? Ja. Det er lidt for tidligt at blinke. Det kunne godt være forskel, hvis du havde svinget til venstre lidt tidligere. Du har imponerende orientering. Kom lidt ned, kom ned, rulle. Prøv lige at stoppe op en gang. Kan du se, hvad der kommer modkørende? Ja. Kan du? Første gear. Ja, ham der. Så kører vi, der er rødt lys. Vi kører. Skøn dig, der er blevet grønt for de andre. Go. Ja. Karoline. Ja. Nu, vi skal nok have mere ventersving. Ja. Det er faktisk næste lektion, du skal have det. Ja. Så går vi i dybden med det. Ja. Men når du skal svinge til venstre lyskryds, hvor du ikke har nogen grøn pil, ja. Hvor der bare er grønt lys, så har modkørende også grønt, er vi enige? Mm. Hvis der så holder en anden bil modsat dig, der skal svinge til venstre, ja. Så blokerer lidt af dit udsyn, du kan se 100% bagved, ja. Så skal du køre. Nej. Bare køre ud med den og stoppe og trække tiden. Okay. Ikke også da? Det er det mest sikre at gøre. Ja. Når der så er frit udsyn, eller bliver rødt lys, så kører vi. Ja, det er perfekt. Altså kantstenen. Ja. Hvorfor bruger du koblingen? Det ved jeg ikke. Det er sådan en bedstemors ting. Fordi jeg havde jo set, at der var grønt. Ja. Der skal du ikke bruge koblingen jo. Nej, det skal jeg ikke. Du, jeg sagde det til dig fra første lektion. Du kommer ikke til at have ekstra lektioner. Nej. Du bliver stjernebilist. Men ikke når du kører 57 eller 60 zone. Skal jeg søge det hele tiden? Hvorfor hurtigt? Hvad er det, der foregår? Jeg ved ikke, det er motormille gange to. Nu laver du en fejl lige om lidt, men det er okay, vi skal lige ud i krydset. Det skal du ikke sige til mig. Jo, vi skal fejle med mig, men have bestået til køreprøven. Okay. Vi skal lige ud. Ja, vi skal bare lige ud her. Ja. Der er grønt en lang tid. Hvor mange vognbaner har du lige ud? To. Ja. Fuck, så er løgn forkert. Og jeg siger det til dig på forhånd, du kommer til at lave fejl, det gør alle elever. Der skulle du lige kigge, hvornår, om der bliver en, bliver til to. Så skal vi over i højre vognbanen. Og hvis du kommer til at gøre det, som du gør her til køreprøven, det er fint nok. Bare du lige så sikrer dig, om der er noget bagved dig, så skifter du vognbanen igen. Ja. Hvad så, hvis der er biler bagved dig i højre vognbanen? Du vil gerne trække ind med de her, der er biler. Så kan du trække ind. Hvad gør du så? Hvad gør du så, hvis du gerne vil trække ind, men der er biler her? Så blinker jeg. Så er du nødt til at blinke. Ja, tak. Se, selv blondiner på ladecykel kan jeg fart på. Ja. Ej, elcykler, de skal man ikke undervurdere mere. Nej, de er flyvende. Men fuldstændigt, uanset om de vejer 140 kg, eller om de er lyshøje. Jeg skulle ikke stoppe. Nej. Den er nogen, der gør. Der er en ø i midten, men der er ikke noget fodgængerfelt jo. Og det er typisk nye elever, de vil gerne køre kørelæren i grøften. Ja, skal det er lidt mere derovre af. Ja, lad os skifte gear, kom. Ja, det er så. Bare hold koblingen.
Det er for vildt. Vi kan ikke have Spotify på, når filmen eller vi telefonen filmer jo. Og så hun allerede er på siden af os. Hun er lynende hurtig, mand. Lynende sådan. Må jeg lige spørge om noget? Kom ind og luk helt af til cykler, eller til kantstenen. Hvad har du gjort, hvis du holdt 5 cykler bag hinanden her? Bag den femte? Så, og selvom de er langt fra linjen, stoplinjen? Ja. Yes. Rigtigt. Sådan skal det være, mand. Rigtigt. Der er mange, der kører op på siden af dem. Der er jo langt op til krydset, så jeg er du er ikke bag dem. Det skal du. Du skal altid svinge til højre fra den kantsten, så du gør der. Det er perfekt, at du gør der. Så lige meget hvor mange biler der, eller cykler der er foran dig, ind bag den bagerste. Ja. Så er der kun de 5 foran dig, så kommer der ikke flere yderligere jo, lige pludselig, ikke? Ja. Det er hvad der gør, hvis du lægger dig herude. Og ikke træk til venstre. Kør lige frem, højre. Hvis der var en lastbil, eller du har en campingvogn bagpå, så kan du godt forstå, at du gør det her. Ja. Men du har en lille bil, frem, højre, væk. Lyskrydset, venstre. Der kan være mange ting lige pludselig, yeah. Så gør det i god tid, i stedet for at potdutte dig lidt meget af stress og kaos. Gerne kunne Jan give hele svingen, kom. Nu? Ja. Ej, jeg skulle lige have kommet på cykelstien. Ja, så gør du tydeligere, Karoline. For helvede. Fordi ellers så kommer du til at gå angiver her, så kommer du til at gå nedfart her. Ja. Gør det derovre i midt i krydset, så du kan give den gas ud af svingen, ikke? Jo. Din gear. Gear. Ja tak. Altid lige når jeg siger noget. Altid. Hvad skal han? Der er ikke nogen grøn bil til ham, og vi har grøn lys. Lyskryds nummer 2. Kører vi til højre. Ja. Nu er det fordi klokken den er altså kun 12, og du har kørt på et rigtig godt tidspunkt af døgnet, hvor der ikke er så meget trafik. Ja. Og det er derfor, kan du få mest for dine penge. Normalt, hvis du skulle køre klokken 2 eller 3, jeg kan kun køre til skole, jamen, så kan jeg ikke køre med dig allerede her. Der er alt for meget trafik for din niveau. Ja. Så vi kører ind til byen nu, og hvor der er noget tættere trafik. Men der er ikke så meget endnu, fordi det klokken kun er 12. Ah, skal yes. Ja, du kan sagtens gøre det. Jeg vil aldrig gøre det, hvis du kunne. Du er fucking god. Det er sindssygt. Det er virkelig, og det er ikke bare noget, jeg siger for at rose dig. Du er sindssygt dygtig til højre. Pas på din due, ven. Sådan der. Godt. Hvorfor fuck flytter den sig? Vi kigger her. Men prøv lige at høre her. Karoline, ja. Hvis der nu var en motorcykel med fart på bagved dig, ja. Var det sådan en smart idé at bremse? Nej, så fuck flue, eller flue. Du, bare det var flue. Så er det lige meget med duen jo, ikke? Jeg vil gerne have, at du bremser. Ja. Men du skal sikre dig, at der ikke er noget bagved dig. Ja, til venstre. Ikke helt nej. Jeg kunne kigge lige op i spionspejlen. Og så, hvordan du kiggede. Ej, tænk, jeg har kørt den ned. Det er seriøst. Skal jeg til venstre nu? Ja, ja. Ej. Op med den kobling. Og pas på her. Og kobling. Ja, og din gear. Og vi rykker. Godt der. Skulder. Ud. Go. Skift. Ja. Den er ensrettet nu, den vej her. Ja. Det er forbudt indkørsel. Vi andre lige pt. Baby, you're a bitch. Baby, you're a bitch. You're a bitch.
Ja, men det er nydeligt at høre, du giver speed og 40 kobling. Sådan der. Vup til videre i teksten. Kom, gå. Hurtigt op på de 50 og slap af. Sådan. Det skal de ikke sige. Ej, den skole, hvor der er langsomme. Det skal de fandme ikke lov at sige. Jo. Hold da kæft, mand. Der er ikke nogen fodgænger, så kører vi videre selvfølgelig. I gear. Der går du stå. Fuck! Kobling ned. Tryk start. Og anden gear. Øv! Sådan der, vi kører videre. Fuck, det var nede. Nu er der også lidt musik på og så videre, og der kan tage fokus fra dig. Men I har ikke noget problem. Ja, Karoline, du har ikke noget problem med at gå fra 1, 2, 3, 4, 5. Nej, jeg kan bare ikke gå ned. Men jo, det gør du tit. Men det er prikken over ydet, før man er klar til køreprøven. Det er, at du også har styr på din nedgearing. Ja. Når vi går ned i fart, går jeg ned i gear. Ja. Og så er det altså bare hafler hele vejen, jo. Ja, og nu er jeg det. Lyskryds nummer 2, det er det nummer 1. Næste til venstre. Jeg skal lige prøve at tage dig til to steder, som kan være lidt tricky at svinge til venstre ved. Nej. Hvor oversigtsforholdene er lort. Ja, vildt god til. Yes. Så. Yes. Herover. Vi skal til venstre. Nå. Ja. Nej. Nå, når der så kommer en grøn pil til venstre. Ja. Hvad har modkørende så af lyssignalen? Rødt. Ja. Hvem er gående derover? Ja. Og eller den vej er det lige meget. Altså, de må så også rødt. Ja, rigtigt. Grøn pil er en fri løber, rød løber til dig, til bare køre. Så jeg kører bare? Du kører bare. Det er VIP-signal, du ved. Okay. Ikke noget med at holde kø, du kører bare. Ja. Men når der bare sådan en der, altså bare almindelig grøn, ja. Og jeg også må køre. Så skal vi ud med den og holde. Ja. Og hvor mange biler må du holde med den, tror jeg? To. Der må holde to biler. Der er lige bare, der er plads til 15 biler. Ja. To biler. Ja. Max. Yes, fuldstændig korrekt. Og så når du ved, at du har grøn pil, ikke rigtig er noget, du skal se, at de modkører holder tilbage, så er det lidt frisk i kørslen, ikke? Ikke med at flyve og drift hele vejen rundt, det er ikke det, jeg siger. Men bare derudad. Det gør jeg. Drifter hele vejen. Vi har sat købt noget at drikke til os. Ja, det synes jeg lyder som en god idé. Ja. Skal vi tage ind i det? Hvad skal vi have? Faxe. Faxe? Ja. Du skal ikke op og flyve, du skal ikke have vinger. Ej jo, det kan faktisk være meget godt. Ja, for jeg skal op og træne, når jeg har fri, så banker vi lige din kuvin op i vejret. Det gør vi. Ja, den holder her længe. Ja, det gør det med stor lyskryds. Og der holder nogen bag mig, så jeg skal virkelig ikke gå i stå nu. Det er fuldstændig lige meget. Nej. Ja, det er min gode kammerat, ham der. Han er faktisk rigtig, rigtig dejlig mand. Min tjenske ven. Vi kører. Bare det lytter der. Ej, det skal han ikke. Slitter vi ham på Facebook. Og vi skifter. Nu? Ja. Sådan der. Vi kører videre. Vi gider ikke, at vi skal have en tank, der kan få dem koldt. Ja. Ja, det er fint. 52, det kan vi godt leve med. Ja. Ej, hvad laver han? Vi skal til venstre. Nu? Ja, tak. Okay. Og Sille, eller Sille, Karoline, ja. Du kan ikke se en skid rundt. Nej. Til højre. Ej, du kan se farlige vejsvingsskiltet er her. Ja. Prøv at komme ned i fart. Bremse. Skulder, når du skifter vognbanen. Find din gear. Hvilket vejr der er frit, jo. Er det det? Hold da. Ja, det er der så ikke. Sådan der. Kan du se, hvor svært det er at se? Ja, hvis jeg var dig, ville jeg lige køre en meter længere frem, så jeg kan se lige lidt længere på vejen. Ej, en lille smule. Det er fint. Det giver altså meget mere, kan du se det? Ja. Du kan se pludselig et langt ned ad vejen, og vi kan stadig komme forbi. Lad os blive kommet tæt på dig nu, ikke blive bange. Hæft, det er en opse. Godt. Er der nogle ting, inden du kører? Slup til. Go. Det er godt med speederen her. Drej lige en gang på rettet. Hold da kæft. Lad du hjulspænde der. Ej. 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 Hov.
Du gav ikke for meget speeder, men i koblingen løftes lidt for hurtigt, og så vil den gerne lige tage det mere fat. Ja. Ikke for tæt på de parkerede biler. Så længe der er nok plads mellem dig og modkørende, så vil jeg gerne have dig væk fra de parkerede biler. Ja. En parkeret bil kan ikke flytte sig. Ja, kom bare. Kig. Go. Så længe der ikke er nogen modkørende, Cecilia. Eller Karoline. Hvor fanden kan jeg sige det nu? Så længe der ikke er nogen modkørende, så trækker du bare godt ud. Ja. Det lyder. Kom. Men prøv at se en dum ting, du gør. Du trækker koblingen ned. Ja. Du kan meget bedre komme væk, når du skal til at løfte din kobling for at accelerere. Bare tag det roligt her. Vi skal til højre, hvor der står 30 skilte. Okay. En foran vedkommende. Sådan. Er den i anden gear? Nej. Jo, jo. Er den? Ja, ja. Men det er bare fordi, jeg vil have til at sige ja, og så vil jeg have til at sige, så lad mig bruge koblingen. Ja. Det er først ikke, jeg kan bare i anden gear. 30-zonen, så er der højbump. Ja, lige nu. Og hvis du ikke har set 30-skiltet, så ved du, det er en 30-zone, når der er de her små høje vejbump. Ja. Ikke? Og så plejer det ofte at være 30-zonen. Altså, eller højre vild? Nej, det er godt tænkt. Nå. Det er rigtig godt tænkt. Det er jo her, der kan være højre vild, hvis nogle steder, de ja, gemmer præcis, sig. Ja, præcis. Sådan nogle lortekryds. Men når du har en kørebane ja. Med linjer på vejen, ja. Er der aldrig højre vild. Okay, så det er kun dem der uden? Uden linjer. Ja. Og så i 30-zoner. Ja. Primært. Ja. Vi skal til højre herop. Kæft, du kom godt rundt i dag. Sådan. Ej, jeg har fucket lidt op. Ja, jamen, det er ikke det. Du kom meget rundt i byen i dag. Åh, ja, det er rigtigt. Du kom rigtig meget rundt. Første gear. Der vil jeg køre til dig. Kom, kør. Jeg presser dig lidt ned. Ja. Hvad med de der? Også med speederen kigge bagved dig. Okay, prøv lige spids ørerne nu engang. Ja. Når du kører frem mod hightailer, ja. Og du skal svinge til højre, så skal du jo ikke holde for, at den kommer fra venstre. Er vi enige? Ja. Du skal kun holde for, at den kommer fra venstre. Ja. Er vi enige? Når du skal svinge til højre, så skal du holde øje med, at den kommer der fra venstre af. Ja. Hvis du så har gode oversigtsforhold, vi skal bare lige ud. Hvis du har gode oversigtsforhold, Karoline, og der ikke er nogen biler. Ja. Så jeg siger ikke, at du skal flyve rundt i sving, men der er ikke nogen grund til at stoppe helt op. Okay, så jeg må godt bare... Trille i første gear, uden at stoppe helt op. Ja. Jeg vil ikke have dig til at gå i anden gear. Så kan du risikere at gå i stå, fordi du har hightender jo. Ja. Du kom helt ned i farten. Men første gear, så trille videre rundt. Bare husk anorientering, når du gør det, ja. Når du laver en ud i et, så kan det godt være, at man kommer til at glemme en anorientering, fordi man ikke får stoppet op. Ja. Rigtigt. Bremse. Åh, der holder vi. Godt. Start hårdt på bremsen, ja. Og så ende blødt. Ja. Lad ved med at gøre det blødt, og så gør det hårdt til sidst, så kan du mærke det rigtigt, ikke? Ja. Sådan er I først Vi kører. Vi skal til højre i lyskrydset. Ja, det er flot det der. Altså, der er så meget godt i din kørsel, at du slet ikke... Der er en grøn pil med rødt lys. Find dig gear. Endelig gear. Når du så har grøn pil, Karoline, ja. Må modkørende cykler gerne køre lige, eller må cyklerne gerne køre lige ud, nej. Så skal du ikke være så forsigtig. Du ved, de peger og holder. Du skal kigge efter dem. Ja, selvfølgelig. Har de ikke nogen ben på jorden, jamen, eller fædre på jorden, så er det fordi, de godt nok går for rødt, måske. Ja. Jeg ser det aldrig. Og livet. Ja, tak. Karoline, du gør så mange gode ting i din kørsel i går, at du skal være stolt af dig selv, når du laver fejl. Okay. Pas på, jeg er nødt til at bremse dig. Jeg har klippet kørekortet. Fordi jeg kørte over på det der. Der er en spærrelinje. Jeg er ligeglad, om der er en cykel. Du må aldrig køre over en spærrelinje. Ja, du gør det lige præcis. Han gjorde det, og så gør vi det samme, som han gør. Idiot, Volko! Han skulle have stået blandt nede i mellem. Hvad hedder det? Karoline, pas på med at lave sådan en der. Det er klippe kørekortet, når du får det kørekort. Det er de bare følge trafikken. Vi er nødt til at blive bag cyklen. Kig, kom, træk ud. Og så begrænse din hastighed. Rundt af cyklen og modkørende biler. Hvad kunne så være en idé at gøre nu, når du kører så langsomt? Når du ryster ned i anden gear. Nemlig... Ja, sådan. Kom, ja selvfølgelig. Husk din skulder. Karoline, pas på med, at modkørende kommer. Og der er faktisk rigtig meget plads til dem, men du trækker mere og mere mod det. Ja.
en parkeret bil kan ikke flytte sig. Nej, men det hvis kan du kører over mod den lille røde seer, der så lover jeg, at fløjen flytter sig. Ja. Så må han køre over kanten eller et eller andet, hvis han undgår en ulykke. Men en parkeret bil gør nada. Så pas på, du kommer for meget til højre. Ja. Kom ud. Det er bare vildt uhyggeligt. Op, at du kigger i dit par sidespejle. Ja, du har ikke tjekket, om der er nogen cykler endnu. Nej. Så når du holder for rødt lys, kig allerede. Vær god tid. Ja. Skal jeg så have... Ja, tak. Jeg er nødt til at bremse dig. Hvorfor? No. Ja. Jeg så elsker, du kommer ud på det her. Ja, og det er fint, du har vil kigge. Men Karoline, ja. Når du kigger her, ja. Så er det selvfølgelig klart, at du ikke ser lyssignalen. Men du har ikke nogen grund til at lave en anden håndtering, før du passerer stoplinjen. Fordi hvis du holder øje med lyssignal, til du kører over linjen, og du kigger, og den bliver gul, så skal du køre jo. Er vi enige? Ja. Godt. Nå, prøv lige til her. Jeg flyver lige forbi cyklen. Ja. Pas på med at komme til at... Hvad? Hvorfor gør den det? Du har sat det gear jo. Nu har du løft koblingen. Ja. Ind til højre, når du skal køre, om der er grønt lys eller rødt lys, frem mod et kryds, placerer dig til højre, når du skal svinge. Ja. Vi skal ind på tanken her. Men ham der skal køre frem. Ja, det er vi nødt til, fordi vi ikke lukker af jo. Ej, den, jeg synes, den er svær at lukke af den her, fordi man skal rette sådan hårdt ind. Det skal du. Men hvis din fart den passer til det, så kan du godt. Du kan alt med sin fart. Ja tak, lige nu har jeg jo. Det er ledtråd til alt. Og der tror jeg med det samme her. Hej! Ja. Vi kører bare lige ind foran indkørslen eller indgang herover til venstre. Vi skal ikke gå for langt. Du kender sidste alle, men det skal vi ikke. Og ned med koblingen. Prøv at køre lidt længere frem, så vi tager to stander. Hvad vil du have at drikke? En Red Bull. Frigiver håndbremsen. Red Bull. Vil du have noget at spise? Nej tak, jeg har lige spist. Er du sikker? Ja. To spørgsmål. Bare sluk bilen, så vi ikke brænder tomgang. Hvor meget tror du, en NASA-rumdragt koster? En NASA-rumdragt, den koster måske 200.000. 75 millioner kroner, du. Hvis det er en del. Det er altså mange, der er med til. Det er ikke samtlige moddesignere, der har været med til at kræve det. Ej, jeg tænker bare, at det går ikke, der ikke er ild i masken. Som man siger. Altså, jeg kan jo huske som barn, så kunne man godt blive skældt lidt ud, hvis man kom til at spille på sit helt nye tøj, ikke? Ja. Jeg ved ikke, men kunne du forestille dig, altså, hos NASA, det samme sker? Bare sådan noget, RDF, helt ærligt, nu har spillet marmelade på en ny rumdragt til 75 millioner kroner. Det er fandme ikke, altså, det er ikke i orden. Det kan du ikke være bekendt. Gå så lige ud og få fjernet den plet. Tag noget opvaskemiddel, inden det tørrer. Kom.
Jamen, jeg føler bare, at alle influencers outfits, de blegner ved siden af Nede Ales helt, helt hvide fedt, ikke? Det er jo bare, at det er vanvittigt. Det er fandme vildt. Så ved vi det. Ja. 85 millioner for en rundkraft. Ja. Jeg synes, det lyder helt godt. Jeg synes, det lyder også som om, det er ikke rigtigt. Men det er også du skal ikke sætte spørgsmålstegn til nogen research, så. Jeg tror på dig, og så er jeg ikke helt alligevel. Nej, det er selvfølgelig. Du sikker på, at det ikke er 100 rundkraft? Nej, én. Okay. Jeg er faldet over en meget dyster og vild hjemmeside, faktisk, i min tid. World Population Clock. Og her kan du sidde og holde øje med, hvor mange mennesker der dør og bliver født. Så tak. Så skal vi være sikre. Skal jeg lige lære dig noget om Red Bull? Det ved du ikke, det ved jeg, du ikke ved. Har du bemærket, at under Red Bull, der er der prikker? Ja, en rød. Der er en rød, og der er en blå. Nu er min kammerats kone fra Østrig, det er jo Østrigs det her jo. Ja. Den blå prik er den, de siger, at der skulle være den stærkeste. Og så den der, den ikke stærke løn? Nej, så er der også gule og grønne, der er mørke og lyseblå. Nå. Men den der blå her, som minder om den farve her, det skulle være den stærkeste Red Bull. Hvad du har? Stærk eller mild? Du skal da ikke sige sådan noget, så. Ej, det vidste jeg sgu da ikke noget. Nej, det er der sgu godt mange, der ved. Jeg vidste heller ikke, hvordan sagde det sådan. Nej, det virker da også lidt mærkeligt. Jeg har godt set dem før. Jeg ved ikke, hvor meget hold der er i dem. Hvad hedder det? Ved du hvad? Jeg skal lige prøve at stoppe det kamera her. Lad os lige sige, habibi, hafla hele vejen. Karoline, superb kørt, mand. Kæft, hvor er det genialt.